Som leder kender du det sikkert. Samtaler, hvor noget skal justeres. Samtaler, hvor uoverensstemmelser skal tydeliggøres. Og samtaler, hvor vi skal have sat retning, enighed om ansvar og tydelighed om forventninger. Uanset om det er en klassisk mus-samtale, en trivselssamtale eller en samtale, du skal have, som kalder på noget særligt for dig som leder, så handler det om rammesætning. Den tydelige rammesætning, hvor det er dig som leder, der har ansvaret. På det her kursus får du viden om de forskellige typer af samtaler, du som leder skal kunne navigere i. Og du får redskaber til, hvordan du kan indgå i samtalen, så du føler dig godt klædt på, og så du kan skabe et respektfuldt rum, hvor vi får placeret ansvar og forventninger. Er du blevet nysgerrig, og ønsker du at stå stærkere i den udviklende medarbejdersamtale, så tilmeld dig kurset.